Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag. Hej og velkommen her til Smil Parti Special udgaven. Og i dag der sidder jeg med, ja, hvad er dit navn? Jeg hedder Fatma Øktem. Og du stiller jo op. Ja. Og hvad for et parti kommer du fra? Jeg kommer fra Danmarks Liberale Parti, Venstre. Så jeg er kandidat for Venstre her i Østjylland. Og Hvad er jeres handicappolitik? Jeg vil sige, at det er nok et område, som der skal udvikles noget mere på. Ikke bare, nu havde vi debatten derinde, hvor jeg sagde, at det er kommunerne, som skal kigge på det. Men det er lige så meget Folketinget, som jeg synes har et behov for at måske gå ind og sætte større fokus på, om ikke andet. Det er ikke et område, som jeg synes, man hører tilstrækkeligt nok om. Så det er i hvert fald noget af det, jeg rigtig godt kunne tænke mig. Det er at sætte større fokus på handicapområdet, men også på nogle af de andre sociale områder, hvor der er nogle grupper, der måske har nogle anderledes behov end i forhold til flertallet. Så jeg vil sige, uanset hvad vores politik er, så synes jeg generelt i dansk politik ikke, at handicappolitikken har den fornødne fokus, det burde have. Hvordan vil I sørge for ligestilling af handicappolitik? Ja, altså vi er jo alle lige for loven, så vi er ligestillet, om man er handicappet eller ej. Men det er rigtigt, hvis man skal ud, og hvis man skal ud og færdes og skal have et liv uden for sit hjem, så skal der måske nogle særlige ting til. Jeg synes faktisk, vi gør det godt i Danmark. Sådan med hensyn til busser og transportmidler, og også når det er sådan, man går, at for dem, der ikke at dem, der er synshæmmede, at der er de lyde. Og, altså, jeg synes, vi er godt med på mange områder. Men jeg er da sikker på, fordi når jeg taler med nogen, som har en fysisk handicap, så fortæller de mig, at det ikke er så nemt. Og jeg kan fortælle, at jeg selv har været kørestolsbruger for en dag, hvor jeg skulle sidde i kørestol og agere rundt i Aarhus. Og der må jeg bare sige, det er ikke kun de fysiske rammer. Jeg bemærkede, at folk var søde og venlige og åbnede døren for mig. Men jeg bemærkede også, at der var rigtig mange mennesker, der ikke kiggede mig i øjnene. Så jeg tror, at vi skal lære at se på hinanden bare som menneske. Og det har jeg i hvert fald taget med mig. Så når jeg ser nogen, der sidder i handicap eller i kørestol, det kan være, at jeg heller ikke selv gjorde det før. Nu er jeg begyndt at kigge dem i øjnene. Og jeg tror, at vi både mentalt skal sørge for at ind i vores egen hoveder og ligestille, og i hvert fald være opmærksom på det. Men derudover skal rammerne selvfølgelig også være der, så folk kan komme ind og ud og gå de steder, man nu har lyst til. Og jeg synes, vi bliver bedre, men der er stadigvæk plads til forbedringer. Jeg er helt enig med dig. Hvordan vil I skaffe arbejde til handicappet? Jeg kan rigtig godt lide at se dem, der er handicappede, som ligeværdige mennesker med mig selv. Der er nogle ting, jeg kan, og så er der bare nogle ting, jeg bare ikke kan. Og sådan vælger jeg også at se mine handicappede medborgere. Der er nogle ting, de kan, og så er der nogle ting, de ikke kan. Og det, de kan, det er det, vi skal fokusere på. Noget kan de. Jeg tror på, at alle mennesker i verden kan noget. Og hvis vi ser sådan på hinanden, så er det plus. Så det er svært at sige, fordi det er svært at sige, hvad er handicap for det person. Det kan være, hvis det er nogen, der har problemer med at gå, jamen så kan man jo prøve, og hvis de er god til computer, så er det jo der, de skal ind. Hvis man er god til noget helt tredje, så er det der, man skal ind. Jeg vælger, og det er ikke fordi, jeg ikke kan se det, men jeg vælger
der hvor det fysiske eller psykiske handicap er, prøv at skubbe det så langt væk som overhovedet muligt. Selvfølgelig skal jeg respektere det og tage hensyn til det, men jeg vil hellere fokusere på det, personen kan. Fordi jeg tror, det er det, man både vokser af, men også, at det er jo der, styrken ligger. Og så ved jeg godt, der er nogle andre udfordringer. Dem må man så tage. Men jeg synes, man skal fokusere på, og jeg tror, alle mennesker har noget at byde på. Så lige det sidste spørgsmål her. Kender du selv nogle handicap? Ja, det gør jeg. Både fysisk handicappet, og jeg kender også nogen, der har udfordringer psykisk osv. Jo, det gør jeg. Og jeg synes ikke, det er så svært. Jeg har faktisk en veninde, der har et handicap. Jeg glemmer det. Ligesom folk nogle gange glemmer, at jeg har udenlandsk baggrund, fordi jeg taler så aarhusiansk, så glemmer man også. Og det er jo det, der er fantastisk. Det er, når man glemmer de der små bitte skønhedsfejl, der er ved hinanden. Fordi hun er jo et menneske, ligesom alle andre. Hun føler, hun græder, hun ser, hun bliver rørt, ligesom mig. Der er jo ingen forskel på hende og mig. Ligesom der heller ikke er forskel på mig og en etnisk dansker. Så jo, det har jeg. Jeg har det tæt på. Jeg er jo også med til at se verden fra hendes side, når hun så fortæller mig nogle ting, hun oplever eller bliver udsat for. Jeg bliver oprigtig ked af det. At hvis folk behandler hende anderledes, fordi hun har et fysisk handicap. Og jeg tror, når man selv har det tæt på, eller kender en, der i hvert fald bliver berørt, så bliver man lidt bedre til det selv. Men jeg vil ønske, at alle mennesker, i hvert fald lige prøvede for en dag, eller for en periode, ikke bare en dag, det er for nemt, så kan jeg gå hjem til min omgivelse igen, men for en periode prøvede enten at være synshæmmet, eller hørsel, eller gangbesværende, eller et eller andet. Jeg synes, vi er nødt til nogle gange at tage skoen af, og så lige bytte over med den anden, for at mærke efter, hvor skoene egentlig trykker. Det tror jeg, vi får mest muligt ud af. Jeg vil bare sige tusind tak, fordi du kom. Du får lige en high five. Ja, det gør jeg da. Og det var alt her fra Smil Politiker Special. Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag.